Ja. Den virker, den her. Ja. Vældig flot at være her på Færøerne sammen med jer. Det har jeg glædet mig til. Og jeg tror, jeg får lejlighed til at fortælle lidt mere om Israel og kirken, hvor jeg tjener senere i aften. Så nu går vi bare lige på hovedet i Esters bog. Hvorfor gør vi det? Fordi at det har lige været Purim. Onsdag aften begyndte Purimfesten. I den jødiske kalender, der begynder dagen jo ved solnedgang. Den nye dag begynder efter den gamle dag, eller efter at solen er gået ned. Og der var det altså Purimfest. Det var den 14. i måneden Adar i den jødiske kalender. Den 12. måned i den jødiske kalender. Purimfesten, den kommer jo ud af Esters bog, og Esters bog handler om, at det jødiske folk blev frelst, selvom de var dømt til døden. Og nu skal vi simpelthen gå igennem Esters bog. Så hvis I har jeres bibler med, så er det rigtig fint. Ja. Hvis ikke I har, så kan man måske låne nogen. Ja. Så lige hurtigt for at ridse lidt historie op, så hvis vi nu tager tilbage fra kong David, 1000 før Jesus blev født, der har vi altså kong David. I 971, der bliver hans søn Salomo konge. Han regerer i 40 år indtil 931. Og efter hans død, der kommer hans søn Rehabeam så på tronen, og riget bliver delt. Gud havde sagt til Salomo, at hans familie skulle miste det samlede rige, men det skulle ske først efter Salomo døde, fordi Gud ville ære David og hans tjeneste som konge. Så 931, der bliver riget delt, og så har vi altså Nordriget, og vi har Sydriget, og Nordriget, det falder så til assyrerne i 722. Assyrerne, de taber så senere herredømmet i regionen til babylonerne. 612 er der stor slag ved Nineve, som de taber, og babylonerne tager over. Nabopolassar og hans søn Nebukadnesar tager over og bliver ligesom dem, der har skoene på, tager herredømme der efter 610. Belejrer Jerusalem, og der er allerede nogen der i 597, som bliver taget til Babylon. 587 falder Jerusalem så helt, og Judas befolkning kommer til Babylon. Vi har historien om Daniel. Historien om Daniel fortæller os om, hvordan det babylonske rige falder, eller til det persisk-mediske rige. Og det her med, at Israel falder, også at Juda falder, det er jo noget, som Gud han har forudsagt. Han har også forudsagt, at de skal komme tilbage igen. Og det sker så, da perserkongen Kyros skriver et dokument, der giver det jødiske folk lov til at rejse tilbage. Det kunne vi lige hurtigt læse, for at få den sammenhæng med. Det kan vi lige læse blandt andet i Esras bog, kapitel 1. Ikke Ester, men Esra. Esra selv, hans tjeneste er først senere end Ester, men han begynder sin bog med det her edikt, som Kyros, perserkongen Kyros skriver. Det lyder sådan, at i perserkongen Kyros første regeringsår, der vagte Herren perserkongen Kyros' ånd, for at Herrens ord ved Jeremias kunne opfyldes. I hele sit kongerige lod han følgende bekendtgøre, både mundtligt og skriftligt. Dette siger perserkongen Kyros. Herren himlens Gud har givet mig alle jordens kongeriger, og han har pålagt mig at bygge ham et hus i Jerusalem i Juda. Må Gud være med enhver iblandt jer af hele hans folk.
Enhver skal drage op til Jerusalem i Juda og bygge på Herren Israels Guds hus. Det er den Gud, der er i Jerusalem. Overalt, hvor der er nogen tilbage, der bor som fremmede, skal stedets befolkning forsyne dem med sølv og guld, gods og kvæg, til lige med frivillige gaver til Guds hus i Jerusalem. Så jøderne får altså lov at rejse tilbage. Og de får ikke bare lov at rejse tilbage, men de andre i perserkongen Kyros' rige, som er et kæmpe rige, de får at vide, at de skal simpelthen give jøderne gods og guld med, så de kan bygge templet op, og så de begynder en ny tilværelse i Juda i Jerusalem. Ja. Og det persiske rige, det fortsætter indtil Alexander den Store, han banker perserne i 330. Så vi er altså i Esters bog på et tidspunkt, jeg tror, at det må være Kyros' barnebarn, kong Ahasverus, eller Xerxes, som han hedder på græsk. Og det er i den periode, at vi har Ester og hendes historie. Xerxes, han kommer til magten i 484, så vidt jeg lige husker. 486. Ja. Esters bog er dateret til at være skrevet i den persiske periode, hvilket vil altså sige mellem inden 330, inden 323, fordi at der er en del persiske låneord, og der er nærmest ingen græske låneord. Det vil sige, at man mener, at det her det må være skrevet på et tidspunkt, hvor græsk ikke har været det hovedsproget, lingua franca, altså det her sprog, som er det hovedsprog i regionen. Det kan ikke have været på det tidspunkt. Der er masser af persiske låneord, hvorfor man siger, at det må være skrevet inden grækerne tog over i 330. Så kan vi også se i kapitel 1, vers 1, at forfatteren lige skal kvalificere, hvem vi snakker om, altså hvad det er for en Xerxes, hvad det er for en Ahasverus, vi snakker om. Den Ahasverus. Der var nemlig en senere, hans barnebarn, han regerede 45 dage. Så forfatteren vil altså tilkendegive, at det her altså ikke barnebarnet, men det er den Ahasverus, der var konge over 127 provinser. Ahasverus den første, Xerxes den første. Igen, Ahasverus, det er altså det navn, som fremgår af den hebraiske bibel. Xerxes er det navn, som fremgår af den græske, det er samme person, vi snakker om. Vi ser, at det her Esters bog udspiller sig i en by, der hedder Susa, som er en af de 4 hovedbyer i det persiske rige. Der havde kongen sit vinterpalads, og Esters bog udspiller sig i omkring, ikke mindst borgen, slottet, paladset i Susa. Vi har faktisk Susa også i Daniels bog. Interessant, Daniel har et syn, der foregår i borgen i Susa. Kan vi se i Daniel kapitel 8. Det syn omhandler faktisk, hvordan det medisk-persiske rige skal falde til det græske rige. Der er en vædder med 2 horn, og der er en gedebuk med 1 langt horn, og gedebukken smadrer vædderen, og senere så bliver så den her gedebuk med det ene horn, det horn bliver revet af, og der vokser 4 horn frem, og det var Alexander den Stores rige, der gik til grunde, og der kom 4 riger ud af det rige. Så Daniel har et syn om, hvad der skal ske i Susa, der omhandler netop det medisk-persiske rige, og det er altså i den tid, vi er nu her. Okay, så meget til introduktion. Jeg ved ikke, måske er det fint, det bliver jo sådan lidt, når vi skal høvle en hel bog igennem her på relativt kort tid, så er der nogle spørgsmål. Fint bare at stikke en lap i vejret, eller afbryde mig, eller et eller andet. Så hvis jeg kan svare, så kan jeg svare. Hvis ikke jeg kan, så kan jeg ikke.
Men føl jer fri til at bryde ind, hvis der er noget, som er uklart, eller hvis noget, der lyder mærkeligt, eller sådan. Okay. Kapitel 1. Her i kapitel 1, der har vi altså Ahasverus, kongen i det persisk-mediske rige. Han holder en kæmpe fest. Han har inviteret alle de fine folk, alle herrerne i riget, alle guvernørerne for de her 127 provinser, som man har. Og det han gør, vers 4, det er, at han udstillede sin prægtige kongelige rigdom og sin storhedspomp og pragt. Og det brugte han altså 180 dage på. Han havde en hel del at vise frem. Det tog 180 dage at vise dem alt det, han havde. Hvorfor gjorde han det? Jo, måske er det fordi, at hans far Darius, han havde forsøgt at erobre Athen. Og det var han mislykkedes med. Og Ahasverus af Artaxerxes, han ville gerne fuldføre det, som hans far prøvede på, men altså ikke lykkedes med. Og for at kunne gøre det, så må han jo selvfølgelig have samlet sig en hær. Han forsøgte måske ved at vise alt det rigdom, han havde til sin guvernør, at det var en god idé at støtte ham, fordi at måske kunne man så få lidt ud af det. Alt det her rigdom kunne komme jer til del, hvis I vil støtte mig. Så måske er det derfor, at han holder den her fest og viser dem alt sin rigdom, for ligesom at opmuntre dem, for at give dem et incitament til at støtte ham i den krig, som man gerne vil føre mod Grækenland, og som man faktisk fører senere. En vældig bekostningsfuld krig. Han har meget guld. Da Alexander den Store, han senere der efter 330 vinder herredømmet, så står der om ham, at han var helt overvældet af al den rigdom, han fandt i Susa. Altså Alexander den Store fra Grækenland, ikke også? Banker perserne, overtager herredømmet, og dermed selvfølgelig også al den rigdom, som den persiske konge havde samlet sig. Der står om ham, at han fandt 1200 tons guld og sølv i Susa. 270 tons guldmønter. Det er ganske meget. Så vi kan godt forstå, at det tager lang tid at vise alle guvernørerne alt det her rigdom, og vi kan måske også gætte på, at det er for at give dem et sentiment til at hjælpe ham i krigen mod grækerne. De får en masse at drikke, de her mænd, der holder fest. Og så får kong Ahasverus den idé, han gerne vil vise sin smukke kone Vashti frem for de her mænd. Og han sender bud efter hende. Og hun vil ikke komme. Det kan man måske godt forstå. Hvem har lyst til at komme og blive beglået af fulde mænd? Det har hun ikke meget lyst til. Men det er selvfølgelig at være ulydig mod kongen, og kongen bliver vred. Han kan ikke have en kone. Han regerer 127 provinser, ikke også? Han kan ikke have en kone, der ikke vil regeres. Han kan ikke have en uregerlig kone. Hvad skal han gøre ved det? Han spørger sine rådgiver, hvad skal vi gøre? Hvad skal jeg gøre med Vashti? Vi skal se i løbet af Esters bog, at kongen han tager faktisk meget, meget få beslutninger selv. Han skal altid have hjælp til at finde ud af, hvad han skal gøre. Og her er en af dem. Han spørger sine syv rådgiver, hvad skal vi gøre med min kone? Med min hustru der, som ikke vil adlyde kongen. Og så har han en af rådgiverne, han siger så, han hedder Memucan. Han siger så det her i vers 16. Da sagde Memucan henvendt til kongen og stormændene, det er ikke kun mod kongen, dronning Vashti har forbrudt sig, men også mod alle stormændene og alle folkene overalt i kong Ahasverus provinser. For rygtet om, hvad hun var gjort, vil sprede sig, og det vil få kvinderne til at ringeagte deres ægte mænd. Man vil jo sige, at kong Ahasverus befalede, at dronning Vashti skulle føres frem for ham, men hun kom ikke. Memucan her, han er lidt bange for at tage hjem til sin egen kone.
Fordi han er ret sikker på, hvis ikke dronningen vil lede kongen, så vil min kone nok heller ikke lede mig. Og det kan vi ikke have. Så han foreslår, at Vashti skal miste dronning-position. Og så skal der sendes et brev ud til ud i hele riget, at kvinderne hustruerne skal lyde deres mænd. Det står til allersidst til vers 22. Kongen sendte brev ud til alle kongens provinser, til hver enkelt provins med dens egen skrift, og til hvert enkelt folk på dets eget sprog, om at enhver mand skulle være herre i sit eget hus og tale sit eget folks sprog. Så her bliver konerne beordret til at respektere deres mænd. Det er jo sådan, når det sker, så er det jo lige præcis, fordi der ikke er nogen respekt. Respekt, det er jo ikke noget, man kan beordre folk til at give. Men det er noget, folk giver. Så ved at beordre hustruerne, de skal respektere deres mænd, så har man sådan set allerede undermineret den respekt, som der egentlig skulle være mellem en mand og hans kone, og den respekt, som en kone skulle give sin mand. Men Memucan og de andre er bange for at miste kontrollen over deres hustruer. Og derfor sender de altså det her brev ud. Ja. Der er en enkelt ting her i kapitel 1, som vi skal lige kigge på. Vers 4, vi så på det, at kongen han udstillede sin prægtige kongelige rigdom og sin storhedspomp og pragt i lang tid. Og så skal vi også se vers 11. Altså kongen befaler at føre dronning Vashti iført sit kongelige diadem frem for kongen, så han kunne vise hendes skønhed frem for folkene og stormændene, for hun var meget smuk. Kongen, han viser sine mænd, at han er noget ved at vise dem det, han har. Hans rigdom. Alt, hvad han ligesom har. Alt, hvad han ligesom er blevet til, hvis man kan sige det sådan. Kvinden, hustruen, hun bliver vurderet på hendes udseende. Hvordan er det med dem dengang? De vurderede hinanden efter hvad de havde, og efter hvordan de så ud. Sådan er det måske også lidt for meget i dag. Når vi skal, hvis jeg skal købe, hvis jeg går ind i en boghandel for eksempel, kigger mig lidt omkring, så tager jeg de bøger der, hvor coveret ser spændende ud. Ikke? Vi vurderer tingene lidt på ydersiden. Og kan man sige, at i en verden, hvis ikke der er en Gud i verden, så må det næsten være sådan, at vi kun er det, som vi kan på en eller anden måde kan vise frem. Kongen kunne vise sin rigdom frem, vise sin magt frem. Han kunne vise sin hustrus skønhed frem. Vi bliver vurderet på det, vi kan vise frem. Vi er det, vi kan vise frem. Det er det, vi er værd. Fordi hvis ikke der er en Gud i verden, hvad skal vi så ellers? Hvad bliver vi ellers bedømt på? Men hvis der er en Gud i verden, hvis der ikke er en Gud i verden, så må det være sådan, at vi kun kan blive bedømt på det, som vi kan vise frem. Vores værdi er lige med det, som vi kan vise frem. Hvis der er en Gud i verden, som har skabt os og villet os, så har vi en værdi i det, at ham, som har skabt og villet os, har skabt og villet os. Så finder vi vores værdi i det. Og derfor så kan vi ikke, når vi kender Gud, ved vi er skabt og villet af ham, så kan vi kan ikke ultimativt vurdere andre på ydersiden. Fordi vi ved, at der er simpelthen en værdi i et hvert menneske, fordi det er skabt og villet af Gud. Hvis ikke der er en Gud i verden, så er vi overladt til at vurdere folk på det, de kan vise frem. Sådan er det heldigvis ikke. Der er en Gud i verden. Lad os se, at sådan var det
dengang. Sådan er det desværre også i dag, ikke også? Altså, det er jo sådan, verden er. Du er kun det, som du kan præstere. Du bliver ført frem på det, du kan vise frem. Du stiger i graderne på det, du kan vise frem på dine præstationer. Vi, som er kristne, må minde os selv om, at det er ikke der, vi har vores værdi. Vi har ikke vores værdi i det, vi kan vise frem, men i det, at vi er skabt og villet af Gud. Kapitel 2. Der har vi så Ester og Mordecai, som bliver introduceret. Det er interessant her, at der står om Mordecai, at han er benjaminit, det er vers 5, og at han er efterkommer af en benjaminit, der hedder Kish. Vi skal komme tilbage til senere, hvorfor det er interessant. Mordecai, altså vi kan se, at skal jeg se, hvor det er henne. Mordecai og Ester er nok ikke deres oprindelige navne. Ester hedder Hadassah. Det er vers 7, ja. Hun hedder Hadassah. Det er nok hendes oprindelige navn. Og Mordecai, vi ved ikke, hvad han egentlig hed, men Mordecai er nok et navn, der er taget efter en babylonsk gud, der hed Marduk. Og Ester er nok et navn, der kommer af en babylonsk gudinde, der hedder Ishtar. Ishtar var den babylonske gudinde for kærlighed og krig. Og som vi skal se senere, så Ester, hun excellerer både i kærlighed og krig. Så måske er det derfor, hun har fået det navn her i bogen. Men Ester og Mordecai bliver introduceret. I øvrigt er det jo faktisk ikke... vi kender godt fra Daniels bog, at man kunne være jøde og få nogle andre navne. Daniel og hans venner får også nogle andre navne, da de kommer til Nebukadnesars, kommer i hans hof, i hans tjeneste. Daniel han får navnet Belshazzar. De andre de kommer til at hedde Shadrach, Meshach og Abednego, og de hed først Mishael og Asaja og en mere, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den første hed. Det kan vi finde i kapitel 1 i Daniels bog. Så der er ikke noget nyt i, at man får et andet navn, og det er nok det, som Ester og Mordecai også har fået. Det er sandsynligvis ikke deres oprindelige navn. Det, som sker her, er, at igen, kongen han er lidt nedtrykt. Han kommer til at tænke på, at han har jo sådan set forvist sin kone. Og det ser hans tjenere, og de siger til ham, lad os udskrive en skønhedskonkurrence. Vi skal have fat i alle de smukkeste kvinder i hele riget. Og så skal de komme her til dit hof, og så skal de have 12 måneders skønhedspleje. Altså ikke bare en halv time foran spejlet, men simpelthen 12 måneder, hvor de bliver smukkeseret og bliver givet den bedste behandling, som man kan få hos kongen. Det er sådan noget med cremer og balsam og olier og parfumer, og hvad har vi? I 12 måneder, før de kunne komme ind til kongen en nat. Så 12 måneders forberedelse for at besøge kongen en enkelt nat. Og man har fundet i Israel, er der sted, der hedder Lachish. Det er sådan en tel, hvor der var jo selvfølgelig en by for mange år siden. Og der har man fundet sådan nogle parfumebrændere. Og man mener, at det man har gjort, man har proppet de her krydderurter, eller hvad det er, med de her parfumeringsting i de her parfumebrændere, så har man varmet dem op i ilden. Og så har man taget den ud igen, og så er det så begyndt at dufte det her. Og så har den kvinde, som så skulle parfumeres, hun har været nøgen, og så har hun har haft sådan en, hvad hedder sådan noget, en kåbe, morgenkåbe eller et eller andet over, så har hun sådan været over skravs på den der parfumebrænder, og så har al den her parfume kommet op og ligesom blevet holdt inde i kåben, så hun er kommet til at dufte rigtig godt. Så det er altså det her, der sker med de her kvinder. 12 måneders skønhedspleje, og så kommer de ind til kongen en enkelt nat. Og alt efter hvordan det lige går, alt efter hvor tilfreds kongen han er med præstationen, så kan der ske forskellige ting. De bliver alle sammen sendt tilbage til haremmet.
Men nogle af dem bliver sendt tilbage og bliver aldrig kaldt på igen. De kommer til at leve resten af deres liv i haremmet. Møder aldrig kongen igen. Et liv i luksus, jo. Men også et liv, hvor de ikke har mulighed for at finde sig en mand og stifte familie. De var dømt til at være i haremmet. Det kunne også være, at kongen ville kalde på dem igen. Og det kunne så også være, at en ikke også kunne blive hans hustru. Og det bliver så det bliver Ester jo så. Hun bliver kongens hustru. Det står der faktisk ikke noget om her, at forfatteren han viger udenom at bruge ordet hustru, eller han bruger heller ikke ordet ægteskab, men han siger, at Ester behager kongen, så han efter den nat er fuldstændig sikker på, at det er hende her, og han sætter kronen på hendes hoved. Men der står altså ikke lige præcis, at han tager hende til sig som sin hustru, selvom det er klart, at han gør det. Hvorfor skriver han ikke det? Ja, måske er det fordi, at han skriver på et tidspunkt. Han skriver altså efter de her ting er sket. Han skriver på et tidspunkt, måske skriver han det på et tidspunkt, hvor der i Jerusalem er noget kørende. Der sker det, dengang Esra han senere kommer tilbage til Jerusalem, og de skal starte deres jødiske liv op igen i Jerusalem. Så er Esra han er helt ude af den, fordi at de har giftet sig med. Jøde har ikke bare giftet sig med jøde, men man har giftet sig også med nogen fra de andre folkeslag. Og det er jo altså noget, som Guds lov klart forbyder. I må ikke gifte jer med nogen af de andre folkeslag, siger Gud, fordi at hvis I gør det, så vil de lede jer væk fra mig. Det har vi jo allerede set et eksempel på med kong Salomo. Og der sker faktisk det i Esras bog, at de hustruer, som er blevet, eller at de, som har giftet sig med fremmede kvinder, de sender deres kvinder og børn bort for at bevare det jødiske folk. Vældig, vældig voldsom ting. Men det vil altså sige, at det Ester hun gør her, det er jo en kontroversiel ting. Hun kommer ind i kongens hof. Hun går i seng med en mand, som hun ikke er gift med. Hun går ikke bare i seng med en mand, hun er gift med. Hun går i seng med en hedning, som hun ikke er gift med. Hun bliver hans hustru. Og hvorfor bliver hun hans hustru? Jo, fordi at hun jo ikke, hun gør det åbenbart så godt i sengen den ene nat der, at han simpelthen bare vil have hende. Så det er det er kontroversielt, det Ester gør her. Mange mener, at hun burde have protesteret. Mange mener, at hun simpelthen burde have afvist og være med i det her. Det kunne hun så helt sikkert nok ikke. Man kan ikke sådan lige sige nej til kongen. Ester bliver også en del af hoffet. Der står ikke noget om, at hun beder om at få koshermad. Måske husker jeg, at det beder Daniel og hans venner om, da de kommer i Nebukadnesars hof. De vil gerne følge loven. Så de siger til hofchefen, at det er fint nok, vi skal nok tjene her, men vi vil gerne have lov at spise koshermad. Altså, vi vil ikke spise uren mad. Det får vi ikke noget at vide om, at Ester hun beder om. Fordi Ester får at vide af Mordecai, at hun ikke skal fortælle, at hun er jøde. Så vi kan nok regne med, at Ester hun spiser alt det, hun ikke må. Så Ester er altså ikke på den måde en særlig lovtro jøde her. Hun gør alt det, hun ikke må. Det vi heller ikke får noget at vide om, det er, hvordan hun har det med det. Altså Esters bog går ikke så meget op i at dømme i de forskellige sager. Den fortæller bare, hvad der skete. Så vi får ikke noget at vide om, hvordan Ester hun har det med det her. Vi får ikke at vide, om hun gør det her modvilligt, eller hun gør det villigt. Vi får ikke at vide, om hun ser tilbage på det, hun gør med skam, eller hun gør det med ren samvittighed, fordi hun vidste, at hun ikke havde noget andet valg. Det er sådan set heller ikke Esters bogs interesse at dømme her. Esters bog vil fortælle os noget andet, nemlig at uanset hvad, så er det her fuldstændig under Guds kontrol, og han bruger det i den måde, han driver
sit folks historie frem. Men altså, før vi lige går videre til kapitel 3, så lad os bare lige samle op her. Vi har altså 2 kapitler, vi har 2 kvinder. Vi har kapitel 1 med Vashti, som står op imod kongen, som ikke vil finde sig i at blive behandlet som et objekt, der skal beskues af fulde folk. Og så har vi Ester, som fuldstændig accepterer det hele. Og vi kan spørge, hvem er lige hældt inde i den bog her? I de første 2 kapitler, er det Vashti eller er det Ester? Hvis man er feminist, så vil man sige, at det er Vashti. Men igen, det er slet ikke Esters bogs interesse at fortælle, hvem der er helten her. Hvem der er helten i bogen, det kommer vi tilbage til allersidst. I kapitel 1 ser vi, at Vashti bliver fyret som dronning i kongens 3. regeringsår. I kapitel 2, vers 16, ser vi, at Ester bliver hentet til kongen i hans 7. regeringsår. Indimellem har kongen forsøgt at tage Athen og banke grækerne, og det kom han ikke så heldigt fra. Han mistede rigtig meget af hans, selvfølgelig af hans mænd, men også meget af hans rigdom røg på den konto der. Og det har en lille smule betydning for, hvad vi skal kigge på nu i kapitel 3. I kapitel 3, der hører vi om en fyr, der hedder Haman. Haman, han bliver den øverste rådgiver. Han bliver kongens øverste mand, hans højre hånd, så at sige, hans premierminister, hans statsminister, den næste i magtrækken efter kongen selv. Og kongen befalede, at alle skulle bøje sig for Haman. Man skulle kaste sig ned på knæ, når Haman kom forbi. Mordecai, han arbejder i slottet, ude i paladset. Han arbejder ude i kongens port, og porten er ikke bare sådan en dør, men det er et stort område. Og han bøjer sig ikke for Haman, og det bliver Haman tosset over. Han bliver tosset over, at Mordecai ikke vil vise ham den ære, som han skylder ham. At han ikke vil følge kongens befaling. Og hvorfor Mordecai ikke vil bøje sig for ham, det er nok religiøst betinget, men det er lidt svært at vide noget om. For det får vi ikke noget at vide noget om. Det at bøje sig for en konge eller for en kongelig, det er jo noget, som vi kan gøre i dag. Ikke? Også hvis dronningen kommer på besøg, så bukker vi os. Det er sådan et tegn på respekt for positionen og sådan. Så det er ikke nødvendigvis det vil ikke nødvendigvis være at være ulydig imod Gud, for så vidt det er et tegn på respekt. Mordecai gør det ikke, uanset af hvilken grund. Det ved vi ikke, men vi ved, at han ikke gør det. Vi ved, at Haman bliver tosset. Han bliver ikke bare tosset på Mordecai, men da han får at vide, at han er jøde, så bliver den her ene mands brøde bliver noget, som han tillægger. Han bliver tosset på hele det jødiske folk på grund af Hamans brøde. Og Haman vil simpelthen så derfor bare have de her jøder udryddet. Vers 6. Haman vil ikke nøjes med at lægge hånd på Mordecai alene, da de havde fortalt ham, hvilket folk Mordecai tilhørte, og derfor ville Haman udrydde alle jøder. Mordecais folk i hele Ahasveros' rige. Og så står der her, at vers 7, at man kastede pur, det vil sige lod. Ikke et hebraisk ord, pur, men et ord, der betyder lod. Og det er nok i virkeligheden bare sådan terning, ikke også? Man slår med terning. Og man kommer frem til, at det skal være den 12. måned i måneden Adar, at jøderne skal udryddes. Og man trækker altså lod, de trækker lod her i den første måned. Så det er altså 11 måneder inden inden dagen, hvor jøderne skal udryddes, at man trækker lod.
Og Haman går til kongen og siger, der er et folk, som bor spredt blandt de andre folk her, som ikke følger dine ordre, dine lov. Vers 9. Hvis det behager kongen, så lad der blive givet skriftlig ordre til, at de skal tilintetgøres, siger Haman. Og så vil jeg gennem embedsmændene kunne skaffe 10.000 talenter sølv til kongens skatkammer. Haman vil gerne af med jøderne, for at få kongen til at ligesom acceptere den idé, så siger han, du kan få lidt penge ind i det her slunkne skatkammer, som slet ikke er slunken, men som er blevet decimeret efter den seneste krig. Og kongen accepterer forslaget, og de skriver på den 13. dag i den første måned, kaldes skriverne sammen, og så bliver det her edikt så sendt ud, at på den 13. dag i den 12. måned må jøderne blive slået ihjel, og man må røve dem. Og det er interessant, fordi i den første måned, det er i den første måned på den 13. dag, at man skriver det her. I den jødiske festkalender, der er den første måned Nisan, den 14. i den dag, det er der om aftenen, at påsken begynder. Så man skriver altså det her edikt dagen før påsken begynder i den jødiske kalender. Hvad handler påsken om? Påsken handler jo om, at det jødiske folk blev reddet ud af Egypten. Og nu har vi altså et edikt, som handler om, at alle jøder skal tilintetgøres i hele det persiske rige. Som altså strækker sig fra Indien, står der i begyndelsen, ikke også, til Nubien. Det er nede omkring Sudan i Afrika. Op til omkring Grækenland. Kæmpe, hele den da kendte verden. Altså kæmpe område. Alle jøder skal slås ihjel. Det bliver besluttet dagen før jøderne egentlig skal fejre, at Gud har reddet dem ud af Egypten. Så spørgsmålet er jo så, hvad nu? Vil Gud redde sit folk igen? En anden ting, der også er vigtigt at få med her, det er, at der står både i vers 1 og også i vers 10 om Haman, at han var Agagit. Det vil sige, at han var en efterkommer af en fyr, der hedder Agag. Hvorfor er det interessant? Jo, det er interessant, fordi efter at israelitterne er gået igennem det Røde Hav og er kommet ud i ørkenen, så er det første folk, der angriber dem, det er amalekitterne. Det kan vi læse om i 2. Mosebog. Og fordi de er det første folk, der angriber dem, så vil Gud straffe dem. Han vil fuldstændig udrydde dem. Jeg læser bare lige fra 2. Moses 17 her. Altså det er det slag, ikke også, hvor Moses er oppe på bjerget, hvor Aaron og Hur holder hans arm. Sådan, så når armene er op, så har israelitterne overtaget, og når de synker, så er det amalekitterne, der har overtaget. Det ender med, at israelitterne vinder. Og så siger Herren det her til Moses. Skriv dette i bogen til erindring, og indprændt Josva, at jeg vil udslette mindet om amalekitterne under himlen. Moses byggede et alter og kaldte det, Herren er mit banner. Han sagde hånd på Herrens banner. Herren fører krig mod Amalek, slægt efter slægt. Og vi har det også igen, hvor Moses han holder sin sidste store tale til israelitterne, inden han går op på bjerget for at dø og overlader lederrollen til Josva. Så siger han, husk hvad amalekitterne gjorde. Det her det er 5. Mosebog kapitel 25, vers 17. Husk hvad amalekitterne gjorde imod dig undervejs, da I var draget ud af Egypten. De kom imod dig på vejen, da du var udmattet og træt, og uden at frygte Gud, huggede de bagtroppen ned, alle dem, der var sakket bagud. Når Herren din Gud får skaffet dig fred for dine fjender på alle sider i det land, Herren din Gud vil give dig i arv og eje, skal du udslette mindet om amalekitterne. Glem det ikke. Og så har vi jo lige præcis senere Israels første konge, Saul,
går i krig med amalekitterne. Vi prøver at læse fra 1. Samuel 15. Samuel sagde til Saul, det var mig, Herren sendte for at salve dig til konge over sit folk Israel. Vær nu lydig mod Herrens ord. Dette siger herskers herre. Jeg vil straffe amalekitterne for det, de gjorde mod israelitterne, da de spærrede vejen, dengang israelitterne drog op fra Egypten. Ryk nu ud og slå amalekitterne og læg band på alt, hvad der tilhører dem. Skån ikke nogen, men dræb både mænd og kvinder, børn og spæde, okser og får, kameler og æsler. Og Saul, han går så i krig mod dem, og han slår dem alle sammen. Så står der dog her alligevel, han tog amalekitterkongen Agag levende til fange, men hele folket lagde han band på med sværd. Men Saul og hans folk skånede Agag og de bedste får og okser, fedekvæg og lam. Hvorfor står der her, at Haman er agagit? Det gør det nok for ligesom at sige, at nu har vi altså... Nu skal det endelige slag slå, han har sagt. Nu skal jødernes ærkefjende amalekitterne, de skal dø. Nu vil Gud sørge for, at jødernes ærkefjende bliver dræbt. Og det er også derfor, det er interessant, at der står om Saul, eller om Mordecai tilbage i kapitel 2, at han var benjaminit, og at han var efterkommer af Kish. For det er jo lige præcis det, Saul han er. Sauls far hed Kish, og han var af Benjamins stamme. Så vi har altså et gammelt opgør mellem jøderne og amalekitterne, som ligesom kommer frem her igen. Jødernes ærkefjende, amalekitterne. Haman står om her, at han er agagit. Og det gør det nok, fordi at det her, han er et symbol på jødernes ærkefjende. Yes. Så der er altså kommet et edikt ud i riget. Jøderne skal slås ihjel på den 13. dag i den 12. måned. Der er 11 måneder til. Og da Mordecai får det at vide, står der her i kapitel 4, så flænger han sine klæder og klæder sig i sæk og aske. Gik rundt i byen og skreg højt. Esther og Mordecai har noget kommunikation med hinanden via en af Esthers tjenere. Mordecai siger til Esther, at hun er nødt til at gå til kongen og få det her stoppet, få det her ændret. Hun må gå i forbøn for sit folk. Ja, altså Mordecai giver den her tjener, som hedder Hatak, han giver ham en kopi af det her edikt, som Hatak, Esthers tjener, skal give til Esther. Og så skal Hatak pålægge hende, det er vers 8 i kapitel 4, han skal pålægge hende at gå til kongen for at bede ham om noget og gå i forbøn for sit folk. Og hvad er Esthers respons til det? Jo, hun siger, gå tilbage til Mordecai og sig det her, vers 11. Alle kongens hoffolk og alle folkeslag i kongens provinser ved, at for enhver mand eller kvinde, som uindbudt kommer til kongen i den indre gård, gælder kun én lov, døden. Kun hvis kongen rækker sit guldscepter ud imod ham, skal han beholde livet. Men nu er jeg altså i 30 dage ikke blevet indbudt til kongen. Man kan ikke bare gå til kongen. Hvis man gjorde det, uindbudt, så blev man slået ihjel. Den græske historieskriver Herodot, han siger, at det gjorde man faktisk. Man har også fundet et relief i Persien, af en persisk konge, der sidder på sin trone, og bagved står der en soldat med en økse. Så der har helt sikkert, det har ikke været en god undskyldning for at slippe for at gå til kongen. Kom man til kongen uindbudt, så blev man slået ihjel. Det ved Esther, og det siger hun til Mordecai. Og det ved Mordecai jo også godt. Men så siger han så tilbage. Lad os læse fra vers 13. Bild dig ikke ind, at du som den eneste af jøderne kan redde livet, fordi du er i kongens palads. For hvis du virkelig tier i denne situation, så vil der komme hjælp og redning til jøderne andet steds fra. Men du og dit fædrende hus vil gå til grunde. Og hvem ved, om det ikke var med henblik på en situation som denne, at du opnåede kongelig værdighed.
Og så sender Esther altså et andet svar til Mordecai. Så siger hun, okay, gå hen og sammenkald alle jøder, der befinder sig i Susa, så I kan faste for min skyld. I må hverken spise eller drikke nat eller dag i 3 døgn. På samme måde vil også jeg og mine piger faste. Derefter vil jeg gå til kongen, selvom det er mod loven. Skal jeg dø, så lad mig dø. Esther, hun accepterer altså i sidste ende at gøre det her. Og hun accepterer at gå til kongen. Bruge den position, hun har, til at forsøge at redde sit folk. Hun har jo ikke fortalt nogen i hoffet, at hun selv er jøde. Så hun gør altså 2 ting. Dels så, hun sætter sit liv på spil, ikke også, ved at gå til kongen i det hele taget. Hvis man går til kongen uindbudt, så, og han ikke rækker sit scepter frem, så er det af med knuppen. Men hun sætter jo også sit liv på spil på en anden måde. Ingen ved, hun er jøde i hoffet. Ved at gå til kongen og senere identificere sig med sit eget folk, så bringer hun jo sig selv under den her skrivelse, som er sendt ud fra kongen, om at alle jøder må slås ihjel. Men hun gør det alligevel. Hun identificerer sig med sit folk og bruger sin position. Eller det er i hvert fald, så langt det er ikke noget, men altså, tanken er, jeg er dronning, jeg har adgang til kongen, hvis han ellers vil lade mig komme. Jeg må bruge den chance, jeg måske får her til at gå i forbøn for mit folk. Det er jo, hvis vi lige prøver bare lige at hvad kan man sige, bruge det her som en type på Jesus, så var det jo præcis det, han gjorde. Han havde en position hos Gud. Og det er klart, at Gud vidste jo godt, at Jesus var Jesus. Men Esther havde for så vidt ikke behøvet at gå til kongen, for der var ikke nogen, der vidste, at hun var jøde. Jesus havde for så vidt ikke behøvet at identificere sig med os. Fordi han stod ikke for at skulle få den straf, som var på os. Men det gjorde han alligevel. Så Jesus identificerer sig med os, han bruger sin position hos Gud til at redde os. Og Esther kommer jo til kongen og bliver modtaget. Hvad kan man sige? Hun bliver accepteret. Og sådan er det for så vidt også med Jesus. Hans perfekte liv bliver accepteret, bliver godtaget hos Gud. Og ligesom når Esther gør det, og at det bliver til hele hendes folks redning, sådan bliver det også til vores redning, når Jesus han går for Guds trone med sit perfekte liv i vores sted. Paulus siger det jo i Filipperbrevet, at Jesus regner det ikke for et rov at være gudelig. Og det kommer Esther altså også til den konklusion, at jeg skal ikke regne det her for et rov. Måske har Mordecai ret, at det er præcis for sådan en situation her, at jeg skal bruge min position. Esther brugte hendes position hos kongen til at tjene hendes folk. Jesus han brugte sin position hos Gud til at tjene os. Det siger jo også noget om, at alt hvad vi har af kontakter, af magt, af ressourcer, af indgange, Esther kunne jo have valgt bare, han har sagt, og regne det for et rov, han har sagt. Hun var dronning. Ikke også? Hun kunne bruge det til sin egen fordel. Det gjorde hun ikke. Det gjorde Jesus ikke. Han regnede det ikke for et rov at være gudlig. Vi kan svært regne det for et rov. De muligheder, vi måtte have.
Og jeg synes, Esther, i lyset af Jesus selvfølgelig, lærer os noget om, at vi må bruge det, vi har. Ikke kun til vores egen fordel, men se, hvordan kan vi tjene med det, som Gud har givet os. Ja. Og hvordan er det så lige, Bibelen den motiverer os til det? Jamen, den siger vel, altså, at hvis vi har Jesus, så har vi alting. Det vil sige, at vi kan sådan set ikke rigtig miste noget. Hvis vi bruger det, vi har på andre, så kan det godt være, at det for så vidt koster noget, men vi mister ikke noget, fordi vi har altid 100%. Hvis vi tilhører ham, som ejer alting, og han siger, at vi skal arve alt det, han har, så skal vi arve alt. Og så kan vi sådan set ikke miste noget, selvom vi giver noget af det væk. Selvom vi bruger noget af det, vi har. Hvis du har alt, så kan du ikke få mere. Bibelen siger, at uanset hvor meget du giver væk, så kan du ikke miste noget af det alt, som du har. Så derfor kan vi lige så godt bruge det, vi har for andre. Det er ikke særlig nemt, det synes jeg ikke for eksempel. Men det er altså sådan, Bibelen taler om det. Hvis det virkelig er rigtigt, at vi har alt, og vi skal arve alt, vi skal arve ham, som ejer alting, jamen så kan vi sådan set ikke få mindre, ved at vi giver noget af det væk, som vi har. Esther er en type på det. Jesus, han er det ultimative eksempel på det. Okay, kapitel 5. Der har vi så, det starter med, at den tredje dag, det er så nok den tredje dag efter, at den her skrivelse er gået ud til, ud i hele provinsen, at jøderne må slås ihjel på den 13. dag i den 12. måned. Den tredje dag efter den skrivelse er sendt ud, så ifører Esther sig sit kongelige skrud og stiller sig op i den indre gård foran kongens palads. Altså der, hvor man kan blive slået ihjel, hvis ikke man bliver modtaget af kongen. Og her har vi jo hvis vi lige ser en interessant ting her. Vashti i kapitel 1 sætter sit liv på spil ved ikke at komme. Her i kapitel 5 så sætter Esther sit liv på spil ved at komme. Og vi kan sådan forestille os, hvordan det har været for Esther at gå der ind i kongens i gården der ved siden af hans trone. Hun har haft en trussel, en dødstrussel hængende over sig, ikke også? Men hun er der jo lige præcis, fordi hun også har et håb om liv. Og det må have været en meget speciel oplevelse at stå der og vide, det her, enten så går det 100% godt, eller også så går det 100% skidt. Så er der et skifte i bogen her. Prøv at se, den tredje dag iførte Esther sig sit kongelige skrud. Og så står der i vers 2, da kongen nu så dronning Esther stå ude i gården, fandt hun noget for hans øjne. I Esters bog, der står der dronning Esther 14 gange. 13 af gangene er efter kapitel 5, vers 1. Det er altså, forfatteren vil nok sige noget om, her træder Esther i karakter som dronning. Her er hun ikke længere den pige, som lader sig diktere. Nu bliver hun den, som begynder at diktere historien. Og opfører sig som dronning, bruger den position, som hun har. Og kongen modtager hende og siger, uanset hvad du spørger om, så vil jeg give dig det. Hvad er det, du gerne vil? Jo, jeg vil gerne invitere dig og Haman til fest hos mig i aften. Og det vil de gerne. Haman og kongen vil gerne komme til fest hos Esther. Haman går glad og fornøjet hjem.
og fortæller både hans venner og sin kone Zeresh, at han skal til fest hos dronningen, og at det kun er ham, der er inviteret ud over kongen. Og han er noget så glad for det, så står der alligevel vers 13, men alt det er mig ikke nok, så længe jeg må se denne jøde Mordecai sidde i kongens port. Altså ham, som ikke ville rejse sig for Haman. Så Haman, han har altså alting. Han er kongens højre hånd. Og alle bukker for ham på nær Mordecai. Og det betyder altså, at den ene person røver hans glæde. Haman, han er jo han er selvfølgelig jødernes fjende her. Han er banditten i Esters bog. Men han er jo sådan set ikke bare jødernes fjende, han er sådan set også sin egen værste fjende. Fordi hans stolthed ødelægger ham. Og hans stolthed kommer i sidste ende også til at slå ham selv ihjel. Han kommer til at falde på sin egen stolthed, hans egen ondskab. Så længe alting ikke er, som Haman vil have det. Altså det er det hele, der er, som Haman vil have det. På nær lige den ene mand, som ikke vil bøje sig for ham. Så længe alting ikke er fuldstændig, som han vil have det, så er han træt af livet. Og Haman er selvfølgelig et fuldstændig absurd og sygt tilfælde her, ikke også? Men måske kan han alligevel lære os noget, fordi måske kender du også til, at nogle gange så kan man tænke, hvis bare lige det der lige kunne være anderledes, hvis jeg bare lige kunne have det der, eller hvis jeg bare lige kunne få det der, eller hvis det bare lige kunne gå sådan og sådan, så vil jeg være glad, så vil alting være godt. Det kan der sådan set være vældig gode grunde til at sige. Det er sådan set ikke min pointe her. Men pointen er her, at for at kunne sige det, hvis vi siger det, så forudsætter det, at vi ved, hvad der er bedst, og hvad der er bedst for os. Spørgsmålet er, om vi altid gør det. Er der en vis arrogance i at sige, er der en vis stolthed i at sige, hvis bare jeg havde det, hvis det her bare var sådan og sådan, så ville alting være godt. Fordi hvis vi gør det, så er det noget med, så røver det der vores glæde. Den ting, vi ikke har, eller det, som ikke gik, som vi kunne ønske os, det røver vores glæde, ligesom den her ene mand får lov at røve al Hamans glæde, selvom man har alting. Der er en anden mulighed for os, som kender Gud. Det er, at vi kan stole på, at han ved bedre end os, at han har alt i sin hånd. Han har kontrol med alt. Og at vi kan hvile i det, også når vi synes, at ting godt lige kunne være lidt anderledes. Så er der en chance for, at de ikke røver vores glæde, men at vi finder vores glæde i, at vi kender ham, som har alt under kontrol, og at vi kan stole på ham. Det er ikke nemt, det er ikke enkelt. Men jeg tror alligevel, at Haman her kan lære os noget. At det er ikke alting, der går vores vej her i livet. Fordi vi kender Gud, så kan vi overlade det, som ikke går vores vej til ham. Og dermed lade det være der. Og det kan være en chance for, at det ikke røver al vores glæde, ligesom det her. Den ene ting røvede al Hamans glæde. Zeresh, hans kone, ser, at han er nedtrykt her, ikke også? Og så siger hun til ham, lav en galge. 50 alen høj, altså 25 meter høj galge. Det er noget af en galge. Og sig så i morgen til kongen, at Mordecai, han skal hænges i den. Så kan du gå glad til gilde i kongens palads. Det synes Haman godt om, og han fik så lavet den her galge. Zeresh, hun er lidt ligesom Jezebel er over for Akab, hvor han også er træt af det. Han vil gerne have den der ene vingård der, Nabots vingård. Og så siger han, du kan da bare gå over og slå Nabot ihjel, og så kan du tage hans vingård. Det er for så vidt det samme Zeresh siger her. Kæmpe galge, 25 meter høj. En af de kommentatorer, jeg har kigget på, hun siger, at den galge, den er lige så stor som Hamans stolthed og storhedsvanvid.
kapitel 6. Der sker temmelig mange ting her nu, som ser lidt tilfældigt ud. Vi skal komme tilbage til, om det er tilfældigt. Men altså, vi har altså Mordecai, eller Haman, der lige har fået rejst den her galge, og som har besluttet sig for, at næste dag, så skal han til kongen og sige, at nu skal Mordecai hænges i den. Den nat kan kongen ikke sove. Og han skal have noget godnatlæsning, og han beder så nogle af sine tjenere om at komme med historiebogen, der hvor de skriver alting op i. Og det gør de så, og de læser så fra den historiebog. Det viser sig lige præcis at være historien om, at Mordecai før har reddet kongens liv. Og hvordan han har... han sidder i porten der, ikke også, og finder ud af, at der er 2 gutter, som vil slå kongen ihjel. Bigtan og Teresh hedder det kan vi læse om i kapitel 2. Og kongen, eller Mordecai finder ud af det, han siger det til dronning Esther, og de finder ud af, at det er rigtigt, de vil slå kongen ihjel, og de får det forpurret, og Mordecai, han redder så dybest set kongens liv. Den historie læser tjeneren for kongen af kongens historiebog den nat, hvor han ikke kan læse, eller hvor han ikke kan sove. Og så spørger kongen, fik vi nogensinde, fik vi æret ham, fik vi givet ham noget, for at han reddede mit liv? Nej, det gjorde vi ikke. Nå. Og lige der, så er Haman så faktisk på vej til kongen for at snakke med ham om, at Mordecai skal hænges. Og lige der er det så kongen, han overvejer, hvordan kan vi hædre Mordecai, hvordan kan vi ære ham for at have reddet mit liv. Så temmelig mange ting her passer godt sammen på et meget, meget vigtigt tidspunkt, hvor Mordecais liv hænger i en tynd tråd. Kongen kan ikke sove, han får læst i historiebogen, han får tilfældigvis læst om Mordecai, der redder hans liv. Han får tilfældigvis spurgt om, vi fik hædret ham, fik vi givet ham noget. Det gør han ikke, så han sidder og finder ud af, hvordan kan vi hædre ham. Og tilfældigvis er Haman så på vej til kongen, lige præcis i det øjeblik. Og kongen spørger så Haman, hvordan skal vi hædre den, som kongen ønsker at hædre? Og Haman kan jo selvfølgelig ikke forestille sig, at der er andre end ham, som kongen vil hædre. Han siger, at du skal give ham en af dine kongelige rober på, og så skal du sætte ham op på en af dine heste. Og så skal du ride ham, og så skal han blive redet rundt i byen. Og mens folk siger, sådan hædrer kongen den, som han ønsker at hædre. Okay, siger kongen så, jamen så gør sådan med Mordecai. Og Haman, han bliver jo træt af det, fordi han var sådan set på vej til kongen for at fortælle, at de skulle hænge Mordecai. Og ikke hædre ham, ikke ære ham. Og sådan bliver hvad kan man sige, de her tilfældige ting, at kongen lige ikke kan sove, og han læser om Mordecai og alt det her, ender med at fuldstændig ændre Hamans plan. I stedet for at ydmyge ham på en galge, så bliver han hædret på kongens hest og i kongens tøj. Ja. Og så skal vi til kapitel 7, hvor de kommer til fest hos Esther. Og nu er vi så der, hvor Esther, hun ja, de kommer til fest hos Esther. Jeg glemte at sige i kapitel 1, at de har altså lige været der en gang, ikke også? Eller kapitel 5. De kommer til Esthers gilde, og hun siger, kongen spørger, hvad vil du have? Og Esther siger, jamen jeg vil gerne have, at de kommer igen i morgen. Og det gør de så i kapitel 7. De kommer til Esthers gilde igen, de får noget og godt at spise og noget at drikke, og så spørger kongen så igen, hvad er din bøn, dronning Esther? Den skal blive hørt. Hvad er det ønsket, den skal blive opfyldt?
Og så siger dronning Ester, hvis jeg har fundet noget for dine øjne, nu er vi altså kapitel 7, vers 3. Hvis jeg har fundet noget for dine øjne, konge, og hvis det behager kongen, så giv mig mit liv. Det er min bøn. Her identificerer Ester sig fuldstændig med sit folk. Det er her, hun åbenbarer, hvad kan man sige, for kongen, at hun er jøde. Giv mig mit liv. Red mit folks liv. Jeg og mit folk er solgt til at blive udryddet, dræbt og tilintetgjort. Og så siger kongen til dronningen, hvem er han? Ester, hun bruger en taktik her, som vi har mødt før. Når Nathan han går til kong David, efter at kong David han har taget Batseba, så går han op og fortæller en historie om en mand, som tager en mand, som har alt, og som tager det eneste lille, som har en masse får, ikke også? Han som tager det eneste lille lam, som en anden mand har. Og så siger David, sikke en ond mand. Hvem er han? Hvem har gjort dette? Og Nathan siger så, du er manden. Ester bruger nogenlunde samme taktik. Hun fortæller historien om, at hendes folk er blevet solgt til at blive udryddet. Og så spørger kongen så, hvem er han? Hvem er manden? Og så siger Ester, det er den onde Haman der. Fjenden, modstanderen. Så bliver kongen vred. Og han går ud i haven. Og han bliver nok vred også fordi, at han bliver frustreret. Ikke også? Nogle gange så kan man blive rigtig vred, og man kan samtidig også være frustreret, for man ved ikke helt, hvad man skal gøre ved det der. Og det er klart, at kongen ikke ved, hvad han skal gøre ved det, fordi han har selv sanktioneret, at jøderne skal slås ihjel. Og han er nok her nu i en situation, hvor han gerne vil gøre det af med Haman. Men altså, hvordan kan han næsten gøre det af med Haman, uden selv at blive plettet af situationen? For han har jo selv skrevet under på den her skrivelse, som er blevet sendt ud i hele riget. Kan han straffe Haman for noget, som han selv har godkendt? Vil han ikke tabe ansigt på det? Så det er et problem for kongen. Men det problem, det løser Haman for kongen. For da kongen han kommer ind igen, så ser han Haman, som er fuldstændig livræd. Han har kastet sig ned for dronningen på den sofa, hvor hun ligger. Altså protokollen dengang var, at hvis ingen må være alene med kongens kvinder. Hvis kongen forlader rummet, så går man med. Og selvom kongen var i rummet, så skulle man ikke være i nærheden af kvinderne, så må man holde en vis distance. Så Haman har gjort 2 ting galt her, ikke også? Han går ikke med kongen ud, når kongen har forladet rummet. Han er alene med hans hustru. Og ikke bare han er alene med hende i samme rum som hende, men han er im og væk også helt hen ved hendes sofa og ligger nærmest ind over hende der, ikke også? Og kongen bliver reddet, han har sagt, fordi det løser hans problem. Han siger nemlig, da han kommer ind tilbage i huset, hvor vingildet bliver holdt, lå Haman hen over divanen, hvor Ester lå. Det er vers 8 det her. Der sagde kongen, vil han oven i købet forgribe sig på dronningen her i huset, hvor jeg er til stede? Så kunne han altså komme af med Haman. Ikke for, at han havde villet jøderne til liv, men fordi han havde brudt protokollen, fordi han lå ind over hans hustru der. Og igen har vi så et eksempel på, at kongen han ikke tager, hvad kan man sige, han tager en beslutning her, men det er så faktisk den eneste tidspunkt, han tager den her enhændige beslutning, men han tager den kun på baggrund af, at nogle andre er kommet med forslaget. For en af tjenerne siger, forresten så har Haman bygget en galge hjemme hos sig selv, hvor han havde tænkt, at Mordecai skulle hænge. Og så siger kongen, okay, men så hænger vi Haman i den. Der er en vis ironi i det her. Fordi Haman har jo bygget en galge til Mordecai. Hvorfor? Fordi jøden Mordecai
ikke vil bøje sig for ham. Nu sidder Haman inde hos kongen og bøjer sig for en jøde. Dronning Esther der på sofaen, ikke også? Ikke bare bøjer sig for en jøde, men bøjer sig for en kvinde. Og det var altså, det var noget dengang. Det var værre dengang. Ironi her i Esters bog. Jøden Mordecai skal hænges, fordi han ikke vil bøje sig for Haman. Nu bøjer Haman sig så for dronning Esther, jøden. Og dybest set så er det jo Hamans egen ondskab, det er hans egen stolthed, som han kommer til at, eller der slår ham ihjel for så vidt. Stolthed kan nogle gange blinde folk, så de ikke kan se tingene, som de er. Haman kommer til kongen der, bliver spurgt, hvordan skal vi hædre den mand, som kongen ønsker at ære. Haman tror, det er ham. Men det var Mordecai. Haman troede, han lavede en galge til Mordecai. Men det viste sig at være en galge til ham selv. Haman blæder sig over for sine venner og sin kone med, at han var den eneste, der var inviteret til Esters fest. Og det viste sig at være en invitation til hans egen undergang. Det er et af de store temaer i Esters bog, er, hvordan folks skæbne vendes. Hamans skæbne vendes 100%. Jødernes skæbne vendes 100%. Kommer vi også tilbage til. Men jeg tror måske, at det er slut for første halvleg. Er det ikke det? Så skal vi gøre det færdigt senere, og så skal vi snakke lidt om, hvad er hovedtemaet i bogen.